Hej Søren, her er Dan fra Thailand. Jeg vil vise dig en film her omkring din hjemmeside og hvordan du uploader billeder på din hjemmeside. Der er tre forskellige måder at uploade billeder på. Øh, der er, hvis du vil lave et galleri for eksempel, som jeg har gjort klar herop til et skiltegalleri, hvor du laver nogle undersider til. Så er der ude i siden herude, ude i sidebarne, hvis jeg går ned her og kigger, så et billede som det her for eksempel, det kan man erstatte, og det vil jeg erstatte med et tilbudsbillede senere. Og så hernede i selve indholdet på siden, på forsiden, kan du ændre indhold og uploade billeder selvfølgelig også. Men lad os tage en ting ad gangen, og jeg håber, jeg kan nå at vise alle tre former for redaktioner, før den her film slutter. Lad os starte med at gå op og prøve at lægge nogle billeder op i et galleri. Det allerførste du gør, det er selvfølgelig at logge ind på din side. Og nu står der selvfølgelig tabletspriser.dk, det vil blive lavet om til donsdesign.dk. Men det du gør her, det er at du siger /wp-admin og trykker enter, og så bliver du lidt over til login-siden. Når du har gjort det, så logger du ind med Donsdesign og den kode vi sender med til dig. Du har fulde administrationsrettigheder, når du kommer ind i Donsdesign, men jeg vil kun tage fat i omkring billeder og hvordan vi redigerer dem, for at gøre filmen så simpelt som overhovedet muligt, og for at det ikke skal bære alt for meget omkring sig. Jeg vil prøve at finde nogle links til en af mine kammerater hjemme i Danmark, som har noget, der hedder nemprogrammering. Han har en masse gode film omkring WordPress, hvis du vil lære mere. Men dem sender jeg med til dig på en mail. Men lad os se at komme i gang. Det allerførste, du vil gøre, når du opretter for et galleri, ude på menuen, det er, at du vil oprette en side. Så du går ind i den her, der hedder sider, og du skal simpelthen bare tilføje en ny. Du trykker. Her er vi inde i tilføje en ny side. Og du kan se inde i en ny side her, der kan du skrive titlen heroppe. Det er også det, vi andre kalder for en H1'er. Det er hovedtitlen på siden. Hernede har vi indholdet, og du kan se de ting, du kan vælge at redigere mellem. Det er primært som en Word-side. Hvis du har brugt Microsoft Word, så fungerer det stort set på samme måde. Rimelig lige til at gå til. Så er der noget, der hedder over, der hedder skabeloner. Og der skal du vælge, når du laver et galleri, så vælger du det, der hedder en full width, altså en ingen sidebar. Så den vælger jeg lige med det samme. Sådan der. Ellers, så det eneste, du skal være opmærksom på også, det er, når du går længere ned, så er der noget, der hedder diskussion hernede. Og der har vi kommentarer nede. Hvis du gerne vil have folk lave kommentarer på dit galleri og omkring dine billeder, så kan du bare lade flueben blive her. Jeg plejer som regel at slå det fra, fordi at man har store chancer for, at der kommer spam og ting og sager ind også, man skal sidde og rydde op i. Så jeg slår den fra her. Sådan der. Godt, så er vi klar. Lad os se at komme op og få lavet det her galleri her. Jeg laver bare en testside, og jeg sletter det her igen, når jeg er færdig med det. Og så kan du selv oprette det også. Men jeg laver en her, der bare hedder Stålskiltedesign. Stålskiltedesigns. Sådan der. Og her, der skriver man lige lidt kort om stålskiltedesigns. Man kan skrive, her er et lille rig omkring vores stålskilte. Sådan der. Og der vil jeg som regel tage cirka de første 10-20% og gøre dem til en overskrift 2 her, for at det fremstår mere tydeligt på siden. Også rent SEO-mæssigt er det også vigtigt at bruge overskrift 2 her inden for de 10-20%. Når du laver en H2'er, så trykker enter, så ryger den over på afsnit her. Du kan se her står afsnit her, det betyder at det er normal skrift, og så kan man skrive yderligere. Men nu vil jeg ikke skrive yderligere, jeg vil bare skynde mig at få uploadet nogle billeder og sætte dem ind. Så det du gør, det er at du går op i det der hedder tilføje medier her. Trykker en gang. Opret galleri. Så kan du vælge imellem, hvis du allerede har billederne liggende på computeren eller inde på siden, så kan du vælge at finde dem inde i mediebibliotek eller upload filer. Vi vælger at upload filer. Så vi vælger filer.
Og jeg finder lige den, der hedder stål. Og en, der hedder stål 1, 2, 3. Så vi tager bare alle 3. Sådan der. Og jeg siger open. Så er billederne uploadet, og vi er klar til at lægge dem over i galleriet. Så for her, det er bare de rettet af, som de er her. Og så bare oprette nyt galleri. Sådan her. Så kommer du hen i opret galleri. Så herovre i siden kan du vælge, om du vil linke til vedhæftning eller til mediefil. Og normalt vil jeg sige mediefil, fordi så åbner den op i et pænt vindue inde i galleriet. Kolonner, det er jo mange billeder, du vil have stående på en række. Nu står den til 3, det er jo fint nok, så den der vil bare være. Normalt vil jeg sige omkring 4 eller 5, kommer an på hvor bred en hjemmeside er, men det kan man sådan prøve sig frem med. Vi holder den bare på 3. Her kan du så skrive lidt tekst til billederne, hvis du vil det. I de her felter her. Vi kan bare skrive skilt 1, 2, 3. Så siger du bare indsæt galleri. Sådan. Så lægger det der. Det eneste du skal gøre nu, det er at du udgiver. Sådan der. Når så siden er udgivet, så skal man ind og lægge siden ind i menuen på din hjemmeside, så man kan se den ude på forsiden. Det du gør der, det er at du går over i udseende herovre i menuen og vælger menuer. Trykker en gang. Og herinde i menuen, der har du din hovedmenu fremme allerede. Det er den her, hvor der står forsiden, design skilte her, skilte, galleri og blog. Og så går du over i der hedder sider herovre, og der er en, der hedder stålskilte designs. Og det er den, du lige har siddet og lavet, eller jeg lige har siddet og lavet, og den vælger du simpelthen bare af, og siger tilføj til menu. Når den så er tilføjet på menuen, så ligger den så som et hovedmenufelt, men du vil jo gerne have den ind under skiltegalleri, som et underfelt til skiltegalleri. Så det du gør, det er at du trykker en gang her, og så trækker du den simpelthen bare op under skiltegalleri, og sørger for, at den er en tand inden, sådan her, så der står underpunkt. Når det så er gjort, så gemmer du blot menuen, og så har du lavet et galleri omkring stålskilte, eksempelvis. Vi kan gå hen og besøge websitet, højreklik, åbne i en ny fane, for at se hvordan det ser ud. Sådan der. Nu kan du se, når der kommer et underpunkt under skiltegalleri, der er kommet 2 pile. Når du har musen over, så kommer der stålskilte designs her. Trykker vi og kigger en gang, hvordan det ser ud. Og her har du så dit galleri. Og hvis du klikker på et billede, så popper det fint op på den måde her. Og du kan navigere mellem billederne her også, bare ved at trykke på pilene her, navigationspilene. Det er så et galleri. Vi går lige tilbage til menuen igen her. Så vil jeg vise dig, hvordan man ændrer billedet ude på forsiden. Det billede, jeg snakker om, det er, nu går vi lige tilbage igen, undskyld, jeg farer frem og tilbage lige nu. Men lad os gå tilbage til forsiden en gang. Det er det billede, som ligger i beskrivelsen. Ude på forsiden her. Det er det billede her, og den tekst, der står her. Der kan du simpelthen vælge meget simpelt, og bare sige redigere side heroppe. Så redigerer du direkte derfra, eller du kan trykke på redigere her. Jeg vil anbefale at trykke på redigere her, for så ved du præcis, hvad det drejer sig om, hvor det er henne, at der skal postes fra. Så vi trykker bare redigere her. Overskriften her, det er den bjælke, du kan se ude på forsiden, hvor der står velkommen. Men du vil skrive noget selv og fjerne en bjælke, så synes jeg, du skal lade den stå. Men altså her, jamen, der skriver du simpelthen blot, hvad det drejer sig om, hvad du vil skrive. Hvis du vil lave et nyt indlæg, vi kan skrive noget ekstra et eller andet. Sådan der. Sådan, det er fordi, jeg har ikke nogen mus lige i øjeblikket, så er det lidt svært. Men ellers her, der vil du bare kunne indsætte et billede for eksempel. Jeg gør det meget hurtigt nu, jeg kan se tiden løber fra mig. Tilføj medie. Hvis du ikke kan finde noget, vi kan have noget medie af herinde i forvejen, så du vælger at uploade en fil, et billede fra din computer. Men lad os nu bare tage et fra galleriet her. Lad os sige, at du gerne vil poste det her billede her. Det synes du er fint, og det repræsenterer et eller andet.
Det var for eksempel, der er kommet nye billeder af galleriet. Trykker du blot her, og vi kan lige fjerne beskrivelsen. Den er vi ikke så interesseret i det her tilfælde her. Så trykker du lige på billedet en enkelt gang, så kommer det her op fremme. Den der pind her, der betyder, at du kan redigere billedet. Og hvor stort billedet skal være. Vi vil måske gerne nøjes med at gøre det en speciel størrelse, vi kan have det lidt lille. Så vi kører det måske ned i en størrelse 200 i bredde. Og du kan se, at højden den justerer sig selv, så det er kun nødvendigt at skrive et sted. Så du vælger, om den skal linke til filen, eller om den skal linke til en anden side her, eller om der slet ikke skal være noget link på. Normalt vil jeg fjerne linket fuldstændig, sådan her, fordi at det er et forsidebillede. Så justering af billedet, hvor det skal ligge henad, og jeg kan godt lige lægge den til venstre, så det gør jeg. Og så skal du bare opdatere. Og så skriver du ellers et eller andet her nu. Skriv et nyt galleri. Nyt galleri om stålskilte. Og det laver vi lige om til en overskrift. Jeg vil bare lave det som en overskrift 3 eller 2 måske. Okay, så kan vi sige her. Nu tilbage igen. Sådan der. Se mere i galleriet. Eksempelvis. Sådan der. Og det er simpelthen det, og så opdaterer du bare siden. Og så skulle det også meget gerne være opdateret ude på forsiden nu. Når du så er færdig med at redigere det her, så vent lige til den loader ind her, så kan du se om tingene stadigvæk står som de skal. For det kan godt drille nogle gange, kan det godt drille en lille smule. Og som du kan se her, så har jeg trykket på enter en del gange, og den så har jeg registreret det, så vi kører den lige op, hvor den skal være. Redigerer det til, opdaterer en gang til. Og der er lidt små redigeringer i det her. Og så siger vi simpelthen bare vis side nu, når den er færdig med at load. Så nu er den nye post kommet ud herude på forsiden med et billede. Et nyt billede. Nu kan se her, så ligger vi ude på forsiden herude, og der mangler blevet redigeret lidt til. Så det ser lidt pænere ud. Så det kan man simpelthen gøre ved at gå ind og redigere igen her. Nu kan lige et ekstra billede her. Og man kan jo se, at der er et eller andet, der mangler et eller andet sted. Vi starter med at trække billedet en tand længere op. Og jeg kan jo se, at jeg har lavet en lille smutter her. Jeg har skrevet stål skilte, jeg kan lave det om til stål. Gå en tand ind. Og se mere galleriet her, der vil det være meget oplagt at lægge et link ind til selve galleriet. Jo. Så der går du op i link. Og hvis du allerede har en eksisterende side, der har vi har jo den side her med skilte og stålskilte. Så vælger du den, der hedder link til eksisterende indhold hernede. Og der har vi Stålskilte Designs. Og det er jo den side her. Så den trykker du bare på. Sådan. Så ligger den heroppe med titel og det hele. Og du siger bare tilføj. Og opdater. Så nu skulle det være opdateret ude på forsiden, så det ser pænt ud. Og der er et link over til galleriet. Så vi kan prøve at sige vis side. Så kan vi gå ned og kigge. Ja, du kan se, at den skal måske rykkes en tand højere op her. Og det er sådan noget, det skal man sidde og redigere lidt frem og tilbage i. Ikke også? Men der er et link her nu. Hvis du har musen over, der står Stålskilte Designs, og trykker på den, så skulle vi gerne komme over i det galleri her. Okay. Men det var, hvordan og hvorledes man laver en billedopdatering på forsiden, og hvordan man laver en billedopdatering inde i et galleri, og hvordan man opretter et galleri. Lad os gå ud og se, hvordan vi laver et billede herovre i sidebaren. Der går du simpelthen tilbage ind i et kontrolpanel. Og inde i kontrolpanelet går du ned i udseende og vælger det, der hedder widgets her. Widgets, det er tilføjelser, som ligger sig ude i sidebaren og rundt omkring på hjemmesiden i footer osv. Og det er her, du kan lægge de forskellige designs ud. Der har vi for eksempel her, der har vi din menu, der ligger ude i siden med dropdown. Den ligger her.
åbner du en af de andre op, nummer 2 sidebar, så har vi en infobox. Det er den med Trustpilot, jeg har lavet med pop-up funktion. Men den, hvor du vil skifte billeder på, det var den, hvor det er at skilte til alle online salg, som lå ude i siden. Og det er meget, meget simpelt. Det du gør, det er at du simpelthen vælger et billede her, choose an image. Og hvis du har billedet inde i mediebiblioteket, så vælger du herinde fra. Har du et andet billede, du vil have op, så uploader du filen til hjemmesiden her. I det her tilfælde her, der har vi allerede billedet liggende ude, eller inde på siden. Det er simpelthen det tilbud her, til Dons Design, med messingskilte. Og så vælger du sådan set bare at update image, sådan der. Så har du billedet liggende her. Og title, den vil jeg ikke anbefale, at du udfylder, fordi den laver en titel op over billedet, og jeg synes personligt ikke selv, det ser så voldsomt godt ud, men du kan selvfølgelig gøre det, hvis du har lyst til det. Det du skal bemærke, det er, at i size her, der normalt der beskærer den selv billedet, så den passer med sidebaren. Og full size her, det er fordi jeg har lavet billedet, så det passer med sidebaren, så den har den rigtige størrelse her. Så laver du et link herover til. Det er et link, der ligger på billedet, og jeg har allerede lavet et her, der går over til messingskiltet. Her kan du så lægge noget linktekst ind, hvis du har lyst til det. Det er, hvis du vil lægge noget tekst under billedet med linket på, og noget yderligere tekst til billedet, hvis der er behov for det. Men lige nu vil jeg ikke gøre det. Jeg vil bare have billedet alene med et link på selve billedet. Så jeg siger bare gem. Og nu skulle billedet så gerne ligge ude på forsiden over i sidebaren derovre. Før er der jo det her billede herovre i sidebaren. Og nu kører vi ned og kigger, så kan du se, at nu har vi et andet billede liggende her. Og det linker rigtig nok ind til messingskilte, som kommer her. Og det er sådan set det omkring billeder. Der er de 3 forskellige typer billeder, som jeg har vist her. Der er også indsætning af billedet i slider. Hvis du gerne vil vide, hvordan man gør det, så kan jeg også lave en film omkring det. Jeg vil anbefale, at du sender mig et antal billeder med lidt beskrivelse til hver billede omkring slideren. Fordi slideren, det er et tredjepartsprogram, som jeg benytter også inde i WordPress, men inde i noget, der hedder Widget Tools. Og det er lidt mere avanceret. Men jeg håber, du fik noget ud af den film, jeg har lavet her. Og som sagt, jeg skal nok lige sende nogle links til nemprogrammering. Nogle direkte links til nogle oplæringsvideoer omkring WordPress. Jeg siger tak herfra, Søren, på mail. Du kan skrive direkte til mig på dkm@registrere-firma.dk. Du kan også skrive på min sekundære mail, som er dkm@dkmonline.dk. Men jeg tjekker op på begge mails altid, så hvilken mail du sender til er egentlig underordnet. Men det var det for denne gang. Vi ses.